Kasper Lauritsen, dagens anfører i dagens kamp imod FC Sønderborg. Du startede ikke inde i første runde, og så efter et par skader til centrale spillere som Michael Jakobsen og Hans Henrik Andreasen, så starter du inde her for, hvad er det, tredje eller fjerde uge i træk nu, tror jeg. Kan du forklare lidt om den udvikling, der har været for dig her i løbet af de 5 uger, vi har været i gang med sæsonen? Ja, det kan jeg i hvert fald. Jeg er helt vildt ked af på HH's vegne og Michaels vegne, at de er skadet nu, men jeg er helt sikker på, at de nok skal komme tilbage og være en vigtig del af holdet senere. Jeg er bare glad for at få chancen og simpelthen har arbejdet hårdt på også at komme ind, og jeg vidste, at der nok skulle blive brug for mig på et eller andet tidspunkt. Så jeg glæder mig bare til at spille hver eneste uge, og så forhåbentlig blive ved med at vinde en fodboldkamp. Dagens kamp, det er imod FC Sønderborg, der fortsætter uden point. 5 kampe inde i turneringen. Vi vil vel lyve en lille smule, hvis vi sagde, at vi ikke var favoritter til dagens opgør. Ja, der er ingen tvivl om, at vi er rigtig store favoritter i dag, men derfor må vi ikke tage for let på det. Det er sgu vigtigt, at vi går ind seriøst omkring kampen, og så går ind og sætter os fast på kampen, og simpelthen lægger det tryk på Sønderborg, som vi kan og ved, vi skal gøre. Så er jeg også sikker på, at så skal vi nok score et mål. Så vinder vi også kampen. Og til allersidst, jeg hørte i sidste uge en lille historie om, at du efter sigende skulle have lavet et vedmål med Pau Bianca, om hvem der scorede flest mål i den her sæson. Pau han er på 4, du er på 0. Kan du er lidt bagud, der skal til at ske lidt, hvis du skal med i den. Ja, det bliver svært at nå Pau, især i den det mål, han er i, men sæsonen er lang, og der er kun spillet 5 kampe, så jeg tror stadig på det. Hvad bliver resultatet i dag? 3-0 til Ringkøbing. Scorer du selv? Nej, det gør jeg ikke.